ikke ud, det du skal først på en blanket. Vi skal finde den der. Og så skal vi lave en tone, som robotten så spiller. Når det ikke den. Google lidt af igen. Altså i starten der var det sådan, det var sådan meget mærkeligt, men når man sådan kom fremad og fremad, så blev det meget sjovt. Jeg lærer både, mens vi har det meget sjovt med det også. Skulle du gerne sige noget? Ja. Det gør den så ikke. Det gør den så ikke. Hvorfor gør den så ikke det? Ja. Og man kan sige, det er noget af det, som gør, at det her det er sådan lidt en gang imellem. Ja. Har du ikke tænkt, at det virker? Ja.